Halløj. Vi vil gerne bevise den her formel her, a2 plus b2 minus c2, som er en Pythagoras-formel, som man kan bruge til at beregne hypotenusen på retvinklede trekanter. Og vi kan sige, at vi kan finde det var der. Her har vi så tegnet 4 retvinklede trekanter, som burde være ens retvinklede. Det skal man prøve at forestille sig. Og vi har så kaldt siden her C, som hypotenusen her, og så har den korte her A, og den anden her B, og A og B, det er så kateterne. Vi så prøver at beregne, eller jeg beregner arealet af firkanten her, og man kan jo gøre det på 2 måder. Enten kan man gange 2 af siden her en stor firkant med hinanden, og det kommer så til at, det vil så sige, at man siger AB gange AB, som jeg har skrevet op her, A plus B gange A plus B. Den anden måde man gør det på, det er ved at finde arealet af de 4 trekanter her, og lægge det sammen med arealet af den lille trekant her i midten, og det kommer så til at hedde 4 gange en halv gange A gange B. Det er så for trekanterne. Formel for at beregne arealet af en trekant, den er højde gange grundlinje gange halv, og i vores tilfælde er A grundlinjen og B er højden. Og vi har 4 trekanter, så derfor er det gange 4. Og så for at beregne firkanten her i midten, skal man så sige igen det samme som galt med den store, gange 2 siderne, og siden her den hedder C, så det er C2. Så 4 gange halv gange A gange B plus C2. Og det kan man så forkorte ned her. Så hvis man ganger ind i parentesen her, så bliver det A2 plus B2 plus 2AB. Og hvis man prøver at forkorte den her lidt, så siger man 4 gange en halv, det er lige med 2. Og A gange B, det er AB. Og 2 gange AB, det er 2AB. Og de 2 AB'er her, de går så ud med hinanden, så den kommer til at hedde A2 plus B2 er lige med C2. Så den er skrift op, så man kan se det. For at det skal virke, så skal det skal så være kvadrat, så alle vinklerne skal være rette. Og det ved man det er, fordi at man kender de her 2 vinkler her. De her 2 vinkler her sammen, de skal give 90, fordi at det samlede vinkeltal i en trekant, det er 180, og den ved at den her vinkel er ret, og det vil sige, at den er 90 grader, så derfor må de her 2 vinkler give 90 grader, og det er en lige vinkel hele vejen hen her, det vil sige, at der er 180 grader i den her, og den her vinkel, der er her, er lige så stor som den her vinkel, der er her. Så den der vinkel plus den der vinkel er lige med 90. Og når den er 180, så må den der vinkel, det vil også være 90. Og det er man så gør med dem alle sammen. Så ja.